Jeg lagde videoen med flagene op for et år siden. Der havde jeg 500, der subscribede til kanalen. Og et par uger efter, der var 60.000. Jeg hedder Sebastian Holdum, og jeg står bag YouTube-kanalen Spaghetti Road. De fleste af mine videoer er egentlig bare ting, jeg har gjort eller lavet for sjov, uden at det var ideen, at det skulle være en video. I lang tid der holdt jeg min kanal meget hemmelig. Ingen i mit liv vidste rigtigt, at jeg havde den her kanal. Og jeg læser også fysik ved siden af. Det at sidde og snakke ind i mikrofon var sådan ret intimt, der bare noget, jeg hyggede med selv. Og der er lige pludselig meget mere pres på, hvis folk vidste, at jeg havde den her kanal. Men så da flagvideoen kom, som har lidt over 5 millioner visninger lige nu, begyndte alle at opdage det. Min mest sete video er stadig den med flagene. Jeg besluttede at skrive til alle verdens ambassader og spørge, om de ville sende mig et flag. Det virkede som noget, der nemt kunne laves til en eller anden god clickbait-titel. Jeg skrev til alle i hele verden. Men så fik jeg skrevet til alle Danmarks ambassader i resten af verden uden for Danmark, og spurgte dem, om de ville sende mig et flag, hvilket de synes var en rigtig åndssvag forespørgsel, og forklarede mig, at jeg bare kunne gå i supermarkedet og købe det, i stedet for, at de skulle sende det hele jorden rundt. I fixed my mistake and pressed send again. Og så gik der ikke så lang tid, så begyndte der at komme alle de her pakker med flag fra forskellige lande, hvilket var altså som juleaften at sidde og åbne. Så begyndte folk at ville gøre det samme, og der blev sendt tusindvis af mails fra forskellige folk til ambassader, mange flere end de kunne svare på, og måtte lave erklæringer om, at de ikke kunne sende flag mere til folk. Der var en dreng, der skrev til mig, at hans far arbejdede på den libanesiske ambassade. Helt ud af det blå, så havde de fået flere forespørgsler på flag inden for et par dage, end de havde fået de 10 år før, han havde arbejdet på ambassaden. Det passede med upload-datoen for videoen, så jeg tror måske, jeg er medskyldig. Det har jeg selvfølgelig dårlig samvittighed over. Så jeg opfordrer ikke nogen til at gøre det samme. Noget af det, jeg er mest stolt af ved min kanal, det er nogle af de her rejsevideoer. Vi købte en gammel Peugeot 306 til 8.000 kroner, og så starter vi her i København og kører ned igennem Europa og hele vejen til Kina. Vi kørte igennem et land, der hedder Turkmenistan. Deres hovedstad, Ashgabat, er sådan en helt sindssyg futuristisk by på mange punkter. Rigtig mange bygninger, der bare er bygget for at vise, altså vi har penge. Så en stor guldstatue, der hele tiden står og roterer, så den vender mod solen. En kæmpe bog, der åbner og lukker. Men når man så kom uden for hovedstaden, og mange af vejene ikke var asfalteret mere, så kunne man godt se, at en stor del af budgettet var gået til den her fantastiske hovedstad. Men resten af landet var lidt en anden standard. Men samtidig en super unik oplevelse, og fantastisk at få lov at se, og en af de mest specielle rejseoplevelser, jeg har haft. Den rejse har lært os, at man virkelig kan gøre meget og kan stole på rigtig mange mennesker, og folk bare er vildt hjælpsomme over hele verden. Har jeg smilt på noget tidspunkt, eller har jeg set sur ud egentlig?